lige ud på en slædetur her sammen med drengene. Og hundene. Og hundene. I har været så venlige at invitere på tur. Og hundene er så dygtige. Og det er drengene også til at styre. Woo! Og man kan se, det er klokken 2 om eftermiddagen søndag. Og her er bare så smukt.